Vi har gået cirka 10 km i dag. Vi startede lige med at gå forkert, og vi har været ude ved vandet. Og da vi så havde gået lidt langs vandet, så kom vi ud til en eller anden kanal, som vi ikke kunne komme over, medmindre vi ville svømme, og det havde vi absolut ikke lyst til med al vores grej. Jonas og Simon, de er ved at lave bål. De siger, der er gløder, men jeg ved ikke helt, hvor godt det går. Nu kunne det være, at vi måske får noget natmad. Ja, så får vi noget god morgenmad i morgen. Der er ild derinde. Ikke mig. I dag var det meningen, at vi skulle snakke om fortiden. Og det har vi sådan set også gjort. Tænkt lidt over, hvad vi hvor vi er kommet fra, og tænkt lidt på skæbnen. Snakket meget om skæbnen, mens vi er gået. Men har også sagt, at i dag, der skulle være det skulle lige være dagen, hvor vi lige kom afsted. Og sådan lige komme lidt i gang med turen. Og det har været pisse sjovt. Igen, det kører pisse godt. Jeg tror sgu, vi får noget natmad i dag. Jamen, vi har lige forsøgt at lave bål. Det vil sige, at vi lige har opgivet. Planen var oprindeligt, at vi skulle hjælpsfrit tænde vores bål og få det lille bål til at tørre de store stykker brænde. Problemet var, at hver eneste gang, at vi fik lidt gang i vores bål, så kom regnen så alt ihjel. Så nu er vi fra i seng, og så får vi vores natmad er bananer. Så får vi noget frugt. Og det er næsten lige så godt som pøller. Hvad er det, der skal til at ske nu, Simon? Det er checkpoint number 1. Vi er hermed gået de første 10 km af vores dejlige tur. Vi har et ritual, hver eneste gang vi går 10 km, så har vi fortjent sådan et dejligt stykke chokolade her. Og det mangler sgu også bare, du. Og når vi ikke kunne få natmad, så er det her bare heldigt. Det er en godt der, Jonas. Skål på det. Yes, vi er nu på vej videre fra vores første campingplads. Humøret er stadig højt, men vi har allerede støttet dagens første problemer i form af, at vi ikke fik noget varm morgenmad og en nøjes med banan. Så nu sætter vi jagten ind på noget ild. Og med andre ord, Simon han har smidt vores lighter væk. Ja. Jeg forstår ikke, hvordan det er, men sådan er det nu. Det skal være fedt. Vi nåede vores mål i går. Vi gik 10 km, og vi går efter de 20-25 stykker i dag. Så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Vi har netop aftalt, at vi skulle have cirka en times stilhed, hvor vi bare går og reflekterer over fortiden. Vi er nu med den gamle dage, så vi er gået et stykke her i dag. I DS-form der. Så jeg vil sige, når vi når til Lundø, så tager vi ritualet. Dernede. Ja. Vi er lige ved at rengøre gryden her, efter vi har fået havregrød med chokolade i. Det kan anbefales, det var fandme godt. Så jeg er lige ved at rengøre gryden med en ske. Fordi vi har vist ikke fået nogen opvaskebørste med. Vi skal lige have en robotsklemme. Så går vi efter de næste 10 km. Det bliver godt. Det bliver fantastisk. Så må Jesper snart være der. Hvis I hopper derovre fra. Så vi inden af. Der er ikke. Der er sat med blødt derovre på den anden side, når vi lander. Er det der? Ja. Du ryger foden ryger alligevel. Jeg synes, vi skal udenom. Skal vi gøre det? Jeg siger det bare. Det er meget sjovere. Derhen. Vi gør det der. Det er ikke lige så sjovt, hvis vi kører ned. Men det fandme være sejt at hoppe over. Hvor langt tror I, I har gået? Til 15? I dag har vi nok gået 15, ja. 5 km. Og så er der et stykke igen. Det bliver herligt. Har du fået vabler, Simon? Nej, men begyndende. Så det er bedre at forebygge, tænker jeg lidt.
Så vi sidder heroppe på Lærkenbjerg. Men nu er vi snart klar til at gå igen. 5 km tilbage, så er vi klar til chokolade. Så vi har noget at gå efter hele tiden. Vi har lige været igennem det hidtil hårdeste terræn i hvert fald. Det var meget sumpet. Det er det, vi kan se lige dernede. Man kan lige ane en å, som vi sprang over stadigvæk. Jeg kan det her. Ja, skide godt. Lidt længere den her. Ja. Ja, skide godt. Ja. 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 Sådan. Vi kan også gå over, drenge. Det er sejt. Så slap vi lige for kæmpe omvej. Vi har fået det fedeste kick ud af det her hop. Hold kæft, det var fedt. Vi vil altså godt lige vise, at det fedeste kick, det ligger dernede på en lille meter. Men ja, det bliver til nogle kilometer efterhånden. Hold kæft, mand. Vi er på anden dagen. Vi har nok gået 17-18 km nu i dag. Så er det godt højt humør. Men der bliver lidt kortere mellem pauserne nu. Det var nice at sidde heroppe Sin blødning. sin blanding, ja. Det er anden, vi får i dag. Du skal i hvert fald få en til. Ser vi træt ud? Jeg er pænt træt efter. Ja, det er blevet mørkt. Og vi er gået et stykke tid nu. Så det er noget at kunne mærke i benene og skuldrene. Vi er lige gået igennem sådan en masse landbrug ude på marken og sunget dybt ned og sådan noget. Sødbønder, de hilser lige så pænt, og jeg er egentlig ikke sådan voldsomt generet over, at vi går på deres marker. Og vi har stadigvæk smilehatten på. Tak. Så vi kører stadigvæk. Hej Jesper, hvad har vi gang i? Ja, Jonas, vi er ved at få aftensmad, og hovedretten den består i frisk pasta med pesto, og så røde pølser og spegepølse stegt over trangia. Det ser dejligt ud. Det er fandme godt. Vi er lige i gang med anden omgang nu her. Halvdelen af pølserne er gået, og en tredjedel af spegepølsen er gået. Og nu tog vi så lige resten af pølserne, og så en tredjedel mere af spegepølsen. Ja, så efter en lang dag på markerne har vi egentlig fået aftensmad, og så ligger I i vores seng nu. Det er dejligt. Men måske var dagen ikke så lang igen, som vi havde regnet med. For vi regner med at gå i seng der ved 11-12-tiden, men fandt ud af, at klokken er faktisk 7:15. Det startede med, at vi havde et princip med, at vi ikke skulle vide, hvad klokken var på hele turen. Men så her, lige inden vi gik i seng, så blev vi nysgerrige på, hvad klokken var. Og vi satsede hver især på, hvad klokken var, og jeg tror, de fleste lå omkring klokken 10-11 stykker. Ja. Og klokken viste sig at være 7:15. Så vi er klar til at gå i seng efter en meget lang og hård dag. Ja, for det har det jo været. Ja, det har det været. Vi er fandme smadret. Ja, men vi kan gå aftensmad. Ja, Det gjorde vi. konge. Det var en rigtig god dag alligevel. Ja. Det tror jeg, vi kan blive enige om. Og vi regner med at være hjemme i morgen til aftensmad. Håber I på i hvert fald. Ja, vi skal være der til at se Karens koncert. Ja, det bliver fedt. Vi glæder os, Karen. Ja. Det bliver godt. Så godt. Og hvad skal vi have i? 2 dele vand, 1 del havregryn. Okay. Hold i rigeligt. Jeg er sulten. Det er koldt, Simon. Ja,
Hvorfor har du skruet det der låg af? Fordi det var frossen. Det var frossen. Dutten var frossen, så vi var nødt til lige at skrue låget af. Så vi kunne få lidt vand til vores havgrød. Det var ikke vandet, der var frossen, Simon. Nej, det var kun sådan lidt halvklumpet. Så kører de bare. Ja. Så bliver der lavet middagsmad. Bestående af frankfurter og spegepølse. Og det er langs den danske landevej. Her har vi The Last Supper. Det er den sidste mad, vi er tilbage. Og den sidste pause. Og den sidste pause. Og så er det bare turen hjemme mod Viborg. Vi har 8-9 kilometer igen. Ja. Cirka.